Godmorgen alle sammen, og velkommen til min vlog. Klokken er lidt over 7, og vi skal op og i gang, vi skal til København. Og jeg gik først i seng 10:30, tror jeg det var. Så jeg er lidt træt. Jeg er mega træt for tiden, og mange af jer har givet mig nogle gode idéer til, hvordan jeg kan blive friskere. Jeg kan ændre min kost. Og jeg kan træne mere, og jeg kan lade være med at drikke kaffe. Som sagt er jeg rigtig glad for, at I gider hjælpe mig, men jeg kan ikke ændre min kost, og jeg kan heller ikke droppe min kaffe. Så jeg gør det på min måde, og det kan godt være, at det ikke helt fungerer, men jeg synes, at jeg har det meget godt på den måde, fordi jeg gider ikke helt at være sådan lidt sundhedsfreak og sådan lige tænker, okay, jeg må ikke spise pasta, så skal jeg prøve at spise noget andet, og sådan gider jeg ikke at leve. Jeg spiser det, jeg har lyst til, og sådan er det. Masser af frugt og grønt, så kører det nok på et eller andet tidspunkt. Og jeg får også lavet en masse motion og får løbet nogle ture, så det går nok. Og jeg starter med noget kaffe. Så har jeg prøvet at lave sådan noget skæregrød, tror jeg det udtales. Og det er med havregryn, vand, skære, og så har vi kanel, og så har jeg puttet lidt femkorns blanding i. Og så skal jeg have nogle bær op i. Og det skal nok blive godt det her. Nu sidder vi i bussen. Og bussen kører kun til Slagelse station, og så skal vi gå derfra, fordi vi skal se min bror lave maraton, og det er et stort område i København. Det er faktisk mere eller mindre hele København, han skal løbe rundt, så mange af vejene er lukket af. Så det bliver spændende at se ham. Og han skal løbe 2 gange ved Fældeparken. Og jeg er lidt nervøs for, om vi ser ham første gang. Men nu må vi se, fordi Danille sover lige nu. Og vi skal pakke bilen, tror jeg, og så vil vi køre derhen. Eller gå derhen, jeg ved ikke helt, hvad min søster vil. Men det skal nok blive rigtig hyggeligt. Og så har jeg købt lidt vand til ham. Så, og vi har tæppe med, så det bliver hyggeligt. Det, altså, det er meget smart med dem her. Fordi man ikke får ondt i hænderne. Det er fandme overskud. Han holder statistik. Jeg ved det sgu ikke, men han er altså en... Okay. Nu er det bare ærgerligt for dem, ikke? Så er vi hos min søster, hvor vi lige skal hente nogle ting og sager, så skal vi videre. Og har vi sådan et kort, hvor vi går helt amok og prøver at finde ham og råbe og skrige, så... Det er meget fedt. Så længere frem, og så en og en over, når I kan se, der er et slip i... Den er jo flere. Jeg har ikke filmet så meget, fordi at vi har løbet rundt og prøvet at finde ud af, hvor vi var henne, og hvor vi skulle hen og sådan noget. Fordi vi havde sådan en app på telefonen, hvor vi kunne holde øje med, hvor han var. Så skulle vi bare lige finde ud af, hvor vi var. Så her til sidst, der skulle vi lige løbe lidt, og så troede vi skulle se ham ved et sted. Så skulle vi selvfølgelig over på den anden side, og så kom han, så vi nåede lige at se ham. Så det var mega fedt. Og Lisbeth er derhjemme med den lille, fordi hun har det desværre ikke så godt. Og lige nu er vi i gang med at finde ud af, hvad vi skal. Om vi skal videre til Zoologisk Have, eller om vi skal sidde her i parken, eller hvad vi skal. Men jeg tænker også, at vi snart skal have fundet noget at spise, skat. Ja, men det er det, jeg spørger dig. Ja, vi skal også finde noget at spise. Vi skal bare lige finde ud af hvad, så... Vi går lige i tænkeboksen for at finde ud af, hvad vi skal, og så holder jeg selvfølgelig jer opdateret. Nu sidder vi i toget, og vi er lige kørt fra Kokkedal af. Ja, og vi er mod Nivor. Og jeg har måske fået lidt sol. Shit, jeg synes ellers, jeg har været god til at dække mig ind. Ja. Nå, ja, okay. Det er også blevet solskåret lidt der, så det går nok. Og så skal vi ned i byen og så se,
kan se et loppemarked. De lukker her om en times tid cirka, så vi når nok lige at se, hvad der foregår dernede. Og så har vi ingen vilde planer. Jeg ved, vi skal have lavet noget kylling på et eller andet tidspunkt. Det er sådan helt kylling, så det bliver lækkert. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal til. Så det kan være, at vi også lige skal i Kvickly. Men når vi engang kommer hjem, så skal jeg have noget kaffe. Bedste station, Humlebæk. Ja, nå, det er så Humlebæk, vi er. Så har vi så har jeg ikke rigtig opdaget, vi var ved niveau. Nå, ja, ja. Jeg har også lige taget en lille lur, så... Det er så nogle timer siden, og vi har ligget og halvsåret i haven. Eller jeg har, og Oliver har slået græs. Og så har jeg lige fået snakket med min bror, og han var rigtig glad for, at vi var der, hvor det vi var, og støtte om ham, og han klarede det løb skide godt, så det var perfekt. Han havde fået en ny rekord, så det var lækkert, og så er Oliver på vej ned i haven med et spil konge, og senere skal vi have sushi. Og jeg vil gerne have, at I lader være med at kommentere, at sushi ikke er sundt. Vi spiser sushi, fordi vi kan lide det. Og en gang imellem, så må man godt spise lidt usundt. Og jeg løber en masse ture og laver motion, så jeg synes, det er okay en gang imellem lige ikke at tænke så meget på sundhed. Nu er jeg lige i gang med at tage vores vasketøj. Der er mange af jer, som siger, at vi roder. Og jeg er lidt træt af at høre på det, fordi vi har ikke en særlig stor lejlighed, og vi har mange ting. Så det er nok derfor, det ser rodet ud i min vlog, men der er ikke rodet. Og jeg vil gerne have, at I lader være med at kommentere på det, fordi det er vores lejlighed, og vi kan godt lide vores lejlighed. Okay, jeg tror vist lige, jeg skal have noget aftersun på lige om lidt. Shit, jeg er knaldrød lige her. Oh shit. Ej, hvor vildt. Nå, det har jeg ikke engang opdaget før nu. Nå. Så ved jeg da, hvad jeg skal lave. Men det synes jeg bare lige, at jeg vil fortælle, at I må meget gerne lade være med at kommentere på det. Der er roet, fordi det synes vi altså ikke, og det er vores lejlighed. Så er Oliver kommet hjem med sushi! Så er Oliver i gang med at finde 5 film, hvor jeg så skal vælge en af de film, som jeg vil se. Så det er meget hyggeligt, vi valgte at gøre det på den måde. Og jeg vælger ikke at filme så meget lige nu, fordi at, jeg har ikke så meget strøm på min telefon. Fordi jeg skulle bruge meget data på at holde øje med, hvor Henrik egentlig var henne. Så jeg vil selvfølgelig holde jer opdateret, når jeg er på vej i seng, og lige fortælle, hvad der er sket undervejs. Jeg sidder lige nu og nørder lidt fjernsyn og nørder lidt mobil. Det er meget hyggeligt lige for at slappe lidt af. Og jeg vælger snart at gå i seng. Klokken er lidt i 9. Og i hverdagen, der står jeg tidligt op 5:45. Og jeg tænker, at jeg også lige skal nå at lave noget mormor, så det er klar til i morgen, fordi det skal helst være i køleskabet i natten over. Så det tænker jeg alligevel få gjort. Og så vil jeg pakke lidt taske og prøve at finde ud af, hvad jeg skal have til frokost i morgen. Der er lidt rester af sushi, kan jeg se, så det er lækkert. Jeg håber, I har kunne lide den her vlog, og at jeg har filmet okay nok. Det har været lidt svært, synes jeg, for at filme, fordi min mobil har været sådan lidt underligt inde i København, synes jeg. Men jeg håber, som sagt, at I kunne lide denne video, og så ses vi igen, og så ses vi forhåbentlig snart igen. Hej hej!